Og Mathias bud er ikke helt ved siden af. Temaet i dag er sådan lidt pan-Asian, som egentlig henviser til, at man ligesom tager kanten af sådan helt østasiatiske, hvor især Japan er rigt repræsenteret. Vi er nede på min yndlings-sushi-restaurant inde i byen. Jeg skal have noget tun, som jeg skal bruge til min forret. Hej! Hej, Emil. Jeg tror ikke, Emil er den, der bruger tid på at være ude i køkkenet. Jeg tror, han køber sig frem til lækkert mad. Der skal bare noget tun sashimi til gæsterne. Men samtidig så tror jeg også, at han er sådan en, der tænker, de skal ikke tro, at jeg ikke kan lave noget i køkkenet. Derfor skal jeg vise dem det. Er det medium fatty? Eller er det, hvor er vi henne? Det er medium fatty. Det er medium fatty. Det er den gode tun, det der. Når man skal lave japansk mad, så er fiskens beskaffenhed nok det allervigtigste, og den skal være frisk, og den skal være perfekt skåret. Altså, jeg har aldrig skåret sådan en tun sashimi rigtigt med en ordentlig kniv og sådan noget. Jeg har prøvet selv derhjemme at stå og lave noget hakfilet og sådan noget, men det her det er jo en rigtig kniv. Jeg tror ikke, Emil er en kæmpe haj i et køkken, men jeg ved, at de ting, han vælger at lave i et køkken, dem laver han perfekt. Du skal lade fronten af kniven ramme først, Emil. Nå. Sådan, så du ligesom, så du laver sådan en... Ja, okay, jeg sådan tror, en, der, ligesom en halvmåne. Okay. Fordi så trækker kniven selv. Sådan. Det er en ret kostbar ret, for det her tun, det er rigtig dyrt. Tak for det. Vi ses. Fornøjelse. Ja, lige måde. Men det er nogle smage, jeg ved passer sammen. Der er noget wasabi-creme, jeg har lavet til, som komplementerer den her tun rigtig godt. Jeg ved, det smager godt. Så skal jeg jo lade med.